Man skulle tro, det var dig, der var lærer her i byen, og ikke mig. Ingen af jer skal kalde sig lærer, eller fader, eller herre, for I har kun én herre, Gud, og I er alle brødre. Han forstod for første færd at skaffe sig fjender blandt de store. Egentlig er det utroligt så gal, han kunne blive på de skriftkloge. Jeg mener, almindelige mennesker kunne han jo nærmest tilgive for hvad som helst. Men de lærte, de burde vide bedre, sagde han. Men selv var han en god lærer, for ingen kunne tale som han. I er verdens lys. Og et lys skal man ikke væk, men sætte det i en stage, så det lyser for alle i huset. Således skal I også lade jeres lys skinne for mennesker, så de ser jeres kærlighed og mærker, at Gud lever i jer. I holder livet og hinanden på afstand med alle jeres regler, og det er jeg imod. Men tro ikke, jeg er kommet for at nedbryde loven. Tværtimod, jeg er kommet for at opfylde den. I har hørt, at der står skrevet, du må ikke slå ihjel, og den, der dræber, skal kendes skyldig af domstolen. Men jeg siger jer, drabet starter i hjertet, så snart du nærer had til et andet menneske. Så opdager du på vej til templet, at du har et udstående med din bror. Gå da hellere hjem og slut fred med ham først. Templet kan vente til senere. Han talte også om de andre bud i loven. Om at stjæle, sværge falsk, bryde et ægteskab. Og om alle budene sagde han, den gamle lov er skrevet på sten, men den nye lov skal skrive i jeres hjerte. For det er der, det hele begynder. De gamle sagde, øje for øje og tand for tand. Men jeg siger jer, hvis nogen slår dig på din højre kind, så have mod til også at vende den anden til. Bryd det ondes magt ved at gengælde ondt med godt. Dem, der er anderledes end jer selv, kalder I hedninger. I føler jer bedre end dem og holder afstand til dem. Elsk din næste og had din fjende, siger I. Men hvis I kun elsker dem, der elsker jer, hvad gør I så, som er så særligt? Det gør hedningerne også. Gud lader solen stå op over onde og gode, og I lader det regne over retfærdige og uretfærdige. Hvorfor ser du splinten i din brors øje, men ikke bjælken i dit eget? Tag først bjælken ud af dit eget øje, så ser du måske klart nok til at hjælpe din bror med at tage splinten ud af hans. Døm ikke andre, for ikke I selv skal dømmes. Jeg kan huske, min første tanke var, dette kan intet menneske leve op til. Men jeg tror egentlig ikke, det drejede sig om, hvorvidt man kunne leve op til det, men at mærke sit eget hjerte, at det var rigtigt, og begynde der.